Glædelig jul, Allan. Så er det blevet juleaften. Ja. Den 24. Glædelig jul. Og jeg håber, vi får nogle gode gaver. Det håber jeg også. Og så ses vi næste år til den næste julekalender, og den næste år laver vi en anderledes. Det er i stedet for 24 afsnit med sangen, så er det hver søndag i 4. advent bliver det fremover. Og så kommer der nogle lange julis afsnit. Der kommer stadig noget musik med, men det bliver ikke kun musik, det bliver også ligesom en normal julekalender. Ja. Så vi glæder os så næste år. Det finder vi lige ud af. Det planlægger vi allerede her til næste år i januar, cirka. Ja. Og forhåbentlig kommer der sne i januar, sådan til vi bare kan bruge noget af det. Ja, og så laver vi også en lille update efter nytår, hvor I lige får at vide det meste, men vi ved, hvad der skal ske i 2016, sådan til I kan følge med, hvad der skal ske. Ja. Var det hele? Ja, det var det hele. Ja. God jul! God jul alle sammen, og rigtig godt nytår. Men det er også så langt. Nej, noget andet til. Det hedder glædelig jul, ikke godt jul. Det hedder glædelig jul. Glædelig jul og godt nytår. Godt jul og glædelig nytår. Det lyder dumt. Jimmy er bøs.